Skjern Papirfabrik fremstiller genbrugspapir 24 timer i døgnet alle årets dage. Desværre er der mange uønskede materialer som plastik, jern, træ og lignende imellem det indsamlede genbrugspapir. Disse materialer bliver sammen med lidt papirpulp og vand sorteret fra forskellige steder i processen og transporteret ned i en rolig sneglekomprimator SK380H. Den er her udstyret med ultralydsføler og frekvensomformer. Ultralydsføleren registrerer, hvor meget materiale der er i ifyldningstrakten, og frekvensomformeren afstemmer sneglens hastighed herefter. Derved sikres både minimal energiforbrug og slitage. Sneglens kraftige tryk presser det meste af vandet ud af de meget absorberende materialer. Før Skjern Papirfabrik investerede i en rulle, kørte de restaffaldet på lossepladsen, indeholdende ca. 65% vand. Nu er vandprocenten reduceret til 35%, og restaffaldet bliver udnyttet som støttebrændsel i cementindustrien. Sammen med færre containeromkostninger udgør dette en besparelse, der er særdeles tilfredsstillende. I Norge har Folldal Plastgenindvinding installeret to lignende runier efter deres vaskeanlæg. Komprimatorerne anvendes til at tørre plastikken, inden det ekstruderes på ny. Herved har de forbedret tørstofprocenten fra 68 til 90. På Skjern Papirfabrik har Rune også designet et fuldautomatisk fordeleranlæg til det komprimerede affald. Der er plads til tre containere, der stille og roligt fyldes enkeltvis via et hydraulisk grebanlæg. Efterhånden som en container fyldes, køres den automatisk frem på et skinneanlæg. Derved opnås en effektiv fyldning, inden der automatisk skiftes over til den næste tomme container.